Velkommen til dette tredje online kursus i serien om Google Analytics. I dag vil vi se på, hvordan du kan forøge dit investeringsafkast ved hjælp af dine adwords rapporter i Analytics. Vi gennemgår her nogle hurtige teknikker til, hvordan du kan manipulere med adwords rapporterne i Analytics og derefter se, hvilke indvirkninger det vil få for dig. I dette online kursus vil vi først vise dig et par af de grundlæggende retningslinjer for at få succes med din analytics-sporing. Herefter ser vi på, hvordan du bruger dine data fra søgerårsrapporten, inden vi går til AdWords kampagnerapporten og til sidst rapport for søgerårspositioner. Lad os se på det, du bør vide, inden du går i gang. Inden vi går i dybden med AdWords-rapporterne, er der nogle få retningslinjer, som vi først vil gennemgå med dig. Først skal du sikre dig, at dine AdWords- og Analytics-konti er knyttet til hinanden. På den måde får du det præcise besøgsantal fra AdWords, og derved kan du sammenligne dem med dine klik, priser per klik, klikfrekvenser osv. fra AdWords. Derefter skal du sikre, at du har defineret et mål og om nødvendigt implementeret e-handel. På den måde har du mulighed for at måle succesen for din online-annoncering. Og endelig som tommelfingerregel skal du fokusere på de datasæt, der ligger inden for 100 besøg, så du undgår eventuelle uregelmæssigheder. Hvordan omsætter du så de genererede data om dine betalte søgere til handlinger? Når du får vist søgeresrapporten, skal du huske at klikke på linket, ikke betalte, så du adskiller de søger, der ikke kommer fra AdWords. Herefter skal du ændre visningen for at kunne sammenligne gennemsnittet. Denne visning giver en visuel indikation af dine søgers effektivitet, hvor grøn er god og rød er dårlig. Endelig kan du sammenligne besøgene i venstre side med værdien per besøg i højre side. Ved gennemgang af denne rapport kan vi se, at flere søger med et vist antal besøg er grønne. Dette indikerer, at de havde en værdi per besøg, som lå over gennemsnittet. På baggrund af disse oplysninger er det en god idé at byde højere på disse søger. Ud fra den tidligere rapport bør du nu have en klar idé om de søger, der genererer en stor indtjening fra de almindelige søgeresultater. Du kan overveje at fordoble din sandsynlighed ved aktivt at byde på disse søger, så dine annoncer vises sammen med dine almindelige søgeresultater. Husk på, at du er bekendt med den indtjening, du får per klik, så angiv dine bud med omtanke. Vores næste teknik er fokuseret på AdWords kampagnerapporten og omfatter en grundig gennemgang af de forskellige annoncer i hver kampagne. En annonce har muligvis en høj klikfrekvens, men spørgsmålet er, om den faktisk giver afkast. I AdWords-kampagnerapporten anvendes den sekundære dimension for annonceindhold til at sammenligne forskellige annoncer i forhold til kampagner. Eksemplet viser, at to af vores annoncer har en høj afvisningsprocent, hvilket indikerer, at der er behov for at gennemgå destinationssidens målretning. Hvis vi skifter til fanen klik, kan vi se, at der på trods af den høje afvisningsprocent faktisk er en kampagne med et højt investeringsafkast, mens den anden tydeligvis ikke genererer nogen form for afkast. Det første du kan gøre for at forbedre dine ineffektive annoncer, er at sætte dig selv i kundens situation og gennemgå den nuværende destinationsside. Eksempelvis kan du overveje, om det er muligt at oprette et direkte link til en produktside, eller om annonceteksten måske skal revideres? En anden mulig handling kunne være at justere dine budgetter. Hvis de gode annoncer findes i forskellige kampagner, kan dine midler flyttes fra de ineffektive kampagner til de mere effektive. En ineffektiv kampagne vil stadigvæk være nyttig i forbindelse med branding. Eller måske er det den kampagne kunderne først støder på, og derefter køber de via en anden. Derfor bør kundernes handlinger tages i betragtning, inden de fjernes helt fra budgettet. Endelig kan du aktivere muligheden for at bruge data og bud til at optimere dine konverteringer, hvis begge annoncer er en del af den samme kampagne. Du vil dog få behov for at importere dine mål til AdWords fra Analytics først, så du er i besiddelse af de konverteringer, du skal bruge som grundlag for optimeringerne. Bemærk, at denne mulighed også stadig gælder for annoncer, som er i forskellige kampagner. Vores sidste optimeringsanbefalinger fokuserer på rapporten for positioner. Denne rapport illustrerer, hvor alle dine annoncer vises og overlejringer i hver position efter forskellige måleenheder. Her kan besøg i venstre side nemt sammenlignes med afvisningsprocenten til højre. Bemærk, at vi kun fokuserer på søger med meget trafik. I eksempel for søgeordet Google Store ses det, at den laveste afvisningsprocent optræder, når annoncen er i første eller tredje position. Med fokus på disse to positioner skifter vi fra afvisningsprocent til besøg for at sikre, at der her er tale om et statistisk gyldigt antal besøg. Hvis dette er tilfældet, skifter vi til at gennemgå målsætning for kommenteringsfrekvensen eller afkast per klik. Hvis tallene igen er fordelagtige, kan du vende tilbage til din AdWords konto og begynde optimeringen. Da vi får indikationen af, at vi opnår det største investeringsafkast, når søgerne vises i første og tredje position, vil det give mening at udnytte dette. Ved at aktivere foretrukket position i dine kampagneindstillinger, kan du nu begrænse positionerne til dem, som dine søger viser dine annoncer for. Tanken bag dette er, at hvis du har et begrænset budget, vil du stadig kunne bruge det i det tilfælde, hvor du opnår det største afkast. Vi håber nu, at du med dette tredje online-kursus i serien om Analytics har fået et par gode tips, som du kan bruge til at optimere din adwords med data fra Analytics. Tak for din opmærksomhed.